Vi byder endnu en gang velkommen til et panel af 20 farvestrålende bøsser. Dagens mand, han må gerne arbejde på en tankstation, smurt ind i olie, behåret, fræk og muskuløs. Hvis dagens mand er en mand fra Jylland og taler jysk, så er det et no-go, og jeg vil slukke med det samme. I kulissen venter 2 friske fyre på at gøre deres hoser grønne. Held op. Hej, darling. Se om panelet går helt i rødt. Jeg synes, din ankomst den er vildt klam. Eller om dagens mænd kan holde lys i lamperne. Jeg vil rigtig gerne brænde gummi af med dig. Både på racerbanen og i scenen. Hot or not. Det her er dagens mand. Mine damer og herrer, første mand på gulvet, Helle Venegård. Hvad er det, man plejer at sige? Det er noget med hellere en bøsse i skabet end 20 på taget. Eller hellere 20 bøsser i panelet, og en i midten, som så forhåbentlig sidder lige i skabet, så han kan tage en af drengene med fra panelet ud på date. Velkommen til dagens homoseksuelle mand. Vi skal have åbnet skabet og have budt velkommen til bøsserne. Klare lidt mand? Ja! Yeah. Det er godt, så skal I kigge over mod trappen. Dagens mand. Hej drenge, så er far kommet hjem. Okay. Har far et navn? Han hedder Peter. Velkommen til. Tak for det. Der er 3 fyre, der er lige slukket. Ja, så Der er 17, der stadig er på. det er godt tag. Ja. Du har jo faktisk selv prøvet at stå i panelet. Det har jeg. Hvordan er der at stå herinde? Det er super fedt. Det er godt at se dem igen. Det er jo et panel af smukke fyre, så det er... Nikolaj! Ja. Jeg synes bare, han er pivfræk, altså. Er du fræk med ham? Det der stil, han har. Ja? Ja, du har en fed stil og en... Altså, jeg tror, du har en rigtig fed personlighed. Tak for det. Gustav? Ja, Peter, du har nok også regnet med det. Jeg synes, din ankomst, den er vildt klam. Hej så far hjemme. Den er vildt klam. Altså, jeg er ikke til ældre mand, altså jeg tøver kød på Slånd, du kunne gøre det bedre selv. Ja, simpelthen ikke den taletid endnu. Jeg kan jeg lukke røven, tak. Men har han ikke bare selvtillid? Selvtid. Selvtillid. Jeg har musik, men den rammer mig. Jeg synes bare, han har bare ikke noget for mig, altså. Nej, tak. Mats? Ja. Skal vi ikke starte med anden rangs CPL lige derhen? Ja, prøv lige at slappe af der. Jeg kan ikke gøre bare din vand kan lide mig, skat. Jeg kan ikke gøre bare det, altså. Fuck en loser, mand. Er en fantastisk fyr, og selvfølgelig skal vi være tændt. Kim Røg. Kender du Peter i forvejen? Nej, det gør jeg ikke. Nej, hvad synes du? For at være ærlig. Jeg kom til at trykke knappen for sent. Hvorfor det? Det er fordi, jeg er på løse håndled.
når du slukker. Peter! Ja, Pelle. Det er jo ikke kun her i studiet, du kan sætte gang i en fest. Nej, desværre. Det gør du også i dit arbejde. Det gør jeg. Ja, og det synes jeg, at drengene de lige skal have en chance for at se, hvad det er for noget. Jeg er 21 år, bor i en lille by, der hedder Skjern i Vestjylland. I min fritid, der arrangerer jeg fester med min søster. Vi arrangerer alle former for selskaber. Det er alt fra bardupper til konfirmationer og bryllupper. Sølvbryllup, siger du? Det gør vi igen efter ønske, men hvis det er, så står vi både for bordpøn, blomster, servering og mad. Min drøm, det er at være min egen chef, inden jeg er 25. Skål. Jeg har syet siden jeg var omkring 4, og det startede med kjoler og trøjer, og hvad jeg kunne finde på til min egen bamser, og så er det ellers bare udviklet sig derfra. Det her er min første seriøse kjole, jeg har syet. Det gjorde jeg i 10. klasse i forbindelse med et skoleprojekt. Siden da har jeg tegnet, syet og solgt flere af mine egne kjoler. Når jeg skal på date, så skal der brændes gummi af. En god dag, det kan for eksempel være at starte med en gang go-kart, så har man lidt til fælles, så man har lidt at grine over resten af dagen. I skal gå på date med mig, fordi jeg er alt det, ingen andre er. Jeg spænder super bredt, jeg kan sidde og sy kjoler, men jeg er heller ikke bleg for at brænde et gummi af. Tony! Altså, jeg ved slet ikke, hvor jeg skal begynde, men hold da op. Alene det har jeg aldrig hørt om den by, du kommer fra. Det er måske nok til at træde lidt tilbage. Altså, Skjern, hvad er Skjern? Eller Skjern? Skagen? What? Hvad hedder det?